Forever sindssyg. Kongerne af Næstved 2014. Ja. Okay, det skal bare være sådan, at man måske kan se min overkrop. Mit navn er Niklas, jeg går på HHX Lønmark. De kalder mig en lille grælde. Og det er fordi, jeg har gjort handelsskole populær. Sindssyg forever. Ja! Helvede noget lort. Det var så mig, der er Kølle, og jeg går her på uddannelsen HG, højere, og det er fint, der er mange fordomme om det. Vil jeg sige, der er en del fordomme om det, men det er sådan lidt en bums. Bums. Sådan er det overhovedet ikke, fordi at, jeg har det fint, jeg trives fint, og jeg er ikke en bøsse, så jeg synes, det er en fin uddannelse. Helvede noget lort. Jeg er ikke kroptøller alligevel, så tager jeg bare op til Kalle i stedet og fyre en fed eller sådan noget. Det gider jeg sgu ikke bruge tid på, det her lort. Ja, I undrer nok over, hvorfor jeg bliver kaldt Kølle ude i samfundet. Jeg har set den der tærkel og knive der. Du ved aldrig, hvornår du får brug for et jernrør. Det giver sgu egentlig meget mening for mig og mit liv. Sådan har jeg altid med mig. Jeg noterer altid her. Så når jeg er lige ude at køre, så hvis der lige er en eller anden, så hopper jeg bare her. Så hugger jeg dem lige en. Helvede, så sidder jeg. Så prøv lige en kæft, ikke? Hold lige en kæft, ikke? Det er kraftigt ikke det problem, ikke? Så slår jeg med en flaske. Fuck dig spritte. Max spritte. Max spritte. Hvad laver du her? Nå, men jeg skulle jo for helvede gå ind til Kalle. Jeg er gået og slæbt på det her lort hele vejen. Jeg skal lige ind til Kalle og hente noget grønt. Regner med at sidde der og få en stenånd på i nogle timer. Nu skal vi da træne, så damerne de kan få gavn af dem her. Ja, jeg skal så ind og træne nu. Problemet er, at mit fitnessmedlemskab det er udløbet. Så gælder det bare om at være innovativ. Det er også den linje, jeg har på handelsskolen, så det... Ja, så kan jeg lige lave nogle øvelser for jer, så kan jeg bare lige følge med her. Der er mange, der... For helvede, hvad du bøsser med. Der er mange, der vælger HG frem for en uddannelse som HX eller STX eller det, jeg kalder hippie-uddannelse. Fucking latterligt, fordi du kan bruge HG til sindssygt meget. Du kan... du kan... Altså nu... Ja, jeg ved, du kan i hvert fald bruge det til en del. Kæft, det er godt med noget sådan. 2 dage inden fest. Altid 2 dage inden fest. Så har man rig. Så mand. Ja, det er så. Bøsserøv. Hvad så? Om det gamle smørhår. Vi gik i folkeånden fra 0. til 9. Men det er så også udmærket, at jeg ikke fulgte ham efter det, fordi man kunne se, at han er blevet en bøsse. Hold op med snofen. Slap af, dude. Hold kæft, hvor er du egentlig også en grim. Hold kæft, hvor grim. Dude. Slap af. Hold op med snofen. Slap af, dude. Du har faktisk fået meget lækker på. Hva? Luk røven.